Lige før man skal have handsker på her til morgen. Er det sild? Det vil jeg godt have. Er det makrel? Og så ud med den. Også bare tæt på. Og lidt bener. Nice. Der er også fisk her. Der er to i hvert fald, kan jeg se. De store. De flotte. Nice! Ej, må du godt lige vise for det kamera der. Ej, er en god makrel der. Flotte makrel der. Virkelig. Den er god den der. Giv den lige gok i nøden, mand, og så prøv lige at komme med den her. Lad os se, hvor lang den er. Den er lige under 40. Lige under 40, du. Der er stadig et stykke op til Risa. Der var et godt stykke nede. Ja, jeg er nede. Og fisk helt ud. Ja, den nåede lige at lande. Jeg lå en synke i 5 sekunder, ikke? Med løs line der.
Sådan, kluder. Åh ja. Der var det. Ja, helt ud. Nu begynder den der, man synes var fine at blive for små, ikke? Der er fisk helt ude i kassen. Ja. Øj. Ja. Ja. Der er mere end en, ja. Det er der typen, når man får dem helt derude. Jo. Yes, man. Nydeligt. De forstår at kludre sammen, de derude. Meget rart. Altid facilitet. Der er jo et hotspot på nogle af de der apps der, ikke? Nice.